Forestil dig, at du er en lysstråle. Et øjeblik findes du, næste øjeblik eksisterer du ikke længere. Du er ikke bare blevet væk, for energi kan ikke forsvinde. Nej, det der er sket, det er, at du blev skabt i solens kerne. Du er så blevet skudt ud af den kerne og ned mod jorden. Men fordi lys bevæger sig ved lysets hastighed, oplever det ikke i tid. Så når den solstråle, den rammer jorden, og så rammer en solcelle, så al den energi, som ligger i solstrålen, bliver simpelthen overført til denne solcelle. Men hvordan fungerer en solcelle egentlig? Den består af 2 siliciumplader, en glasplade, et bufferelement og en positiv og negativ udtagning. Så når solens stråler rammer den ene siliciumplade, så bliver der frigivet nogle elektroner, som vandrer igennem bufferelementet. Det kunne simpelthen være grafit, ind i siliciumpladen på den anden side af bufferelementet. Der kommer så en spændingsforskel, som gør, at der bliver genereret strøm. Den strøm er i form af jævnstrøm. Den vandrer videre til en konverter. I konverteren bliver strømmen lavet om til vekselstrøm, hvor det bliver ført videre til din elmåler og gennem din elmåler ind i dit hus, hvor du kan bruge den til din computer, dit fjernsyn eller bare lys generelt. Men det bliver også ført videre ud i det lokale elnet, hvis ikke du bruger alt det strøm, som du producerer. Den proces, som foregår inde i solcellen, kaldes den fotoelektriske effekt. Den blev først forklaret af Albert Einstein i 1921, hvor han også vandt en Nobelpris for det. Det, som den går ud på, er, at når lys med bestemte bølgelængder rammer metaller, så udsender de elektroner. Det vil sige, at fotonerne fra lyset slår elektronerne i metallets atomer fri, når energien i lyset overstiger løsrivelsesenergien for elektronerne i metallet. Det fantastiske ved at bruge silicium er, at 25% af jordskorpen består af silicium, hvor jern f.eks. kun udgør 4,1% af jordskorpen. Den fotoelektriske effekt er bedst i silicium i det infrarøde område, altså når bølgelængderne er lange. Denne effekt fungerer bedst, hvis cellerne bliver ramt vinkelret, hvilket også er derfor, at solceller helst skal pege mod solen og ikke mod horisonten. De solceller, som man producerer til kommerciel brug i dag, kan kun udnytte ca. 15-20% af den energi, de får. Men man er i gang med at udvikle solceller til kommerciel brug, som er meget mere effektive. Der findes solceller allerede nu, som kan udnytte op til 50% af den energi, de modtager. De er dog så dyre, at det ikke kan betale sig at lave dem kommercielt. Solceller, ligesom meget anden teknologi, blev udviklet til rumbrug i det hele taget, hvor man allerede i 80'erne omsendte satellitter med solceller på. Man bruger det stadig til det rumudstyr, som man findes f.eks. på Mars, så faktisk lige nu kun er beboet af robotter, som anvender solens energi til at køre rundt og lave forskningsforsøg. Man kan faktisk generere nok strøm til hele verden ved at fylde et område på størrelse med Spanien med solceller. Så du kan se, der er altså ikke så meget til at løse de her problemer, vi har i form af forbrænding af kul og det forurening, som det skaber. Dog er det ikke en løsning, hvis nu alle lande i verden begynder at bruge solceller til at få al sin energi fra. Fordi det er jo ikke altid, solen skinner, og når solen ikke skinner, så kan du jo ikke få energi fra solen. Der findes mange alternative former at få energi på. Der er for eksempel bølgekraft, vindkraft og vandkraft. Disse metoder er alle sammen også grønne og vedvarende. Og en kombination af disse og solcelleenergi vil være en fantastisk måde at sikre sig, at jorden stadig er her, når dine børnebørn bliver store og vokser op. Jeg har været Jonas Andersen. Tak for det, gad lyt.